Jeg er ude at fiske nu. Prøv at se det her. Swimbait. Jeg har fået taget på. Det ser ikke bare skide realistisk ud. Og aktionen på den. Det er sindssygt. Det er. Og så begyndte der bare en sirene at hylde lige pludselig. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Om jeg skal stoppe med at fiske, eller om jeg bare skal fiske videre. Jeg er ude at fiske, som I kan se. Hold da kæft. Der skreg den igen. Men som I kan se, ude med den nye fiskestang og fiskegrej med, har fluerne med, nogle kystfluer, kystblink. Jeg har alt muligt. Men det her, det er noget, så har jeg en masse trækråde. Og nogle spinner og alt det der. Men jeg tænkte, jeg vil slutte fra i dag af den her video. Så tak for i dag. Ses til næste gang. Og knæk og bræk derude.